Hej, mit navn er Tina, og jeg er frisør ved den jyske opera. Vi er i gang med at lave Madame Butterfly, og vi har lavet noget makeup, som vi har øvet os på, som skal være en geisha makeup, og vi har en hel del sanger, som skal se japanske ud. Om I vil have en vandsminke eller en creme, eller hvad I vil have, det lige meget. Hvis I har nogle meget kraftige øjenbryn, Estrid, du er nok en af dem, som, så vil jeg lige vise jer, hvad man kan gøre. Mm-hmm. Meget enkelt. Jeg har både noget øjenbrynsvoks og så en barbermaskine. En barbermaskine er optimal. Altså, det er... Det her, det er simpelthen en hvid puder, men en transparent vokspin, altså... Nogle af de der er sådan lidt lyserøde, det vil jo også lige knække den der hvide overflade, så... Nu ligger jeg en eyeliner, og den ligger jeg sådan så tæt på vippen som overhovedet muligt. Faktisk så prøver jeg at bruge vipperne som sådan, ligesom sådan støtte, sådan at jeg ikke maler for højt op. Når man skal male sådan et lidt mere aflangt og flat øjenlåg på, så skal den faktisk være lidt tyk. Inderst inden den sorte streg. Den røde læbe her, det symboliserer en valmueblad. Så den skal sådan være lidt højere end jeres læbeform. Og den skal også være lidt lavere. Og til gengæld så skal den kun være lille bitte. Den skal både gå under underlæben og over overlæben. Og lige umiddelbart, så er det her, det er vores udgangspunkt. Jeg tænker måske, det er lidt for meget geisha i forhold til gæster til et bryllup. Den sorte nederste streg, den skal også være lige i den nederste linje. Og man tegner den helt op rundt med øjet, og så laver den ligesom en trekant, lang trekant. Men den skal starte meget smal midt på øjet, og så skal den stort set gå lige ud. Så meget, som I nu synes, I kan lave den. Sådan at man har den der lidt sorte, tunge streg yderst. Mange af de der billeder der er brynene, de er tegnet op med rød og brun, eller rød og sort, og har ligesom sådan en rød kant. Det synes jeg ikke som udgangspunkt, at vi skal holde det lidt mere neutralt. Sådan at vi egentlig kun bruger hvid og sort på øjnene. Og rød på munden. Og hvilken farve får brynene nu? En varm brun i stedet for en helt kold sort. I forhold til, at de skal være lige, og de skal måske være lidt smallere, end I ellers har brynene. Vi skal lige have lidt mascara på. Vipperne på den nederste kant skal ikke have mascara. Det er kun de øverste. Forkanten skal limes eller tapes på en eller anden måde, og det skal så lige huske, at make-up'en skal ikke helt op i der, hvor limen skal sidde.